Aarhus Universitet har givet mig mulighed for at studere koblingen mellem den juridiske verden og den økonomiske verden. Hvordan tænker man de to ting sammen? Underviserne, de er forskere. De er fageksperter inden for hver deres felt. Det er dem, man ser i TV2 News. Det er dem, der diskuterer relevante problemstillinger, og man kunne komme med nogle spørgsmål til ens underviser. Jo mere gennemtænkt det var, jo mere nyt et emne var, jo mere engagement var der sådan set fra underviserne. Så universitetet giver virkelig mulighed for at nørde ned i, hvad er problemstillingen omkring de her ting, man har fundet, man gerne vil belyse. Man bliver ligesom inddraget her i forskningen også. Det har haft stor betydning for mig og mange af mine medstuderende, at der har været den kobling.